Ja, her starter video 1, lyd og lys. Altså Poul Petersen, lyd og lys 1. Det er det første forsøg, vi har udført i dag online, og som vi nu prøver at vise her på YouTube. Vi har et apparat, der hedder en funktionsgenerator, nogle ledninger og en lille højtaler. Den her kan lave elektriske impulser plus, minus, plus, minus, som så kan få højtaleren til at bevæge sig plus, minus, plus, minus. Der sidder en magnet der i, en elektromagnet. Og her har jeg en skive, hvor jeg kan indstille, hvor tit den kan gøre det. Når jeg nu sætter den i gang, sådan, så står den på 1. Og det vil sige, at den går op og ned en gang i sekundet. Det vil sige, at den skubber til lyden bum, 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 en gang i sekundet. Hvis jeg nu sætter den op på 2, så gør den det 2 gange i sekundet, og så videre op til 10 gange i sekundet. Jeg kan få den til at gå hurtigere. Så skruer jeg lige ned på 1 igen, men så står der gange 10 her. Så gør den det 10 gange, så 2 gange 10, 20 gange, 30, 40, 100 gange i sekundet, 100 hertz. Jeg skruer den lidt ned igen, og så tager vi de 100, men jeg tror lige, at jeg skruer lidt ned på styrken. Sådan. 100 gange i sekundet. Vi kan høre en tone. 200, 300, 400, 440. Det er også kammertonen, tonen A. Men brænden bevæger sig op og ned 440 gange i sekundet. Jeg kan godt mærke, den vibrerer. Jeg kan ikke mærke 440 gange i sekundet, men den summer. Vi kan gå højere. 1 gange 1000. Så nu er det 1000 gange i sekundet. 2000. 3000. Vi skal vist tage lidt styrke af. Sådan. Og så kan vi gå højere op. 4000, det er en høj tone. 5000. På et eller andet tidspunkt kan højtaleren eller mikrofonen måske ikke følge med. Og så kan I ikke høre den. Men nu prøver vi lige. Jeg giver den lidt forstærkning. Og så 5000. Jeg ved ikke, om I kan høre det på grund af højtaleren. Jeg kan. 6, 7, 8, 9, 10.000. Jeg kan høre en svag summen. Og jeg prøver at sætte den op på 10.000 igen. Og så 15.000. Nej, nu kan jeg høre det i mine ører, de gamle. 12.000, 13.000, 14.000, der forsvinder den. Jeg prøver lige at putte højtaleren eller mikrofonen der tættere på. Måske kan I høre det. Ja. Så jeg kan ikke høre den, men måske kan I. Sådan en høj pipende summe. Nu kan I høre den. Nu går den op. Nu er den 15.000. Måske kan I høre den. 18.000, 20.000. Her burde den være væk. I hvert fald hvis I ikke har helt fantastiske ører. Og 25.000, så kan I slet ikke høre den. Men hvis I var en hund, det er I ikke heldigvis, så kunne I høre den. Det kan I gøre helt op til, nu husker jeg det ikke helt, omkring en 30-35.000. Og hvis man er en flagermus, så kan man også høre den, selvom den nu er 100.000 svingninger i sekundet. Det vil I ikke kunne, fordi mikrofonen følger ikke med. Vi skruer ned igen. Nu kan I høre den måske. Det er 10.000 svingninger i sekundet, hvis det er med. Det var første forsøg med lyd, der skubber til vibrationer, der vibrerer luften, og som vores ører måske kan høre.